Sådan skærer du gulerødder i pæne og ens stykker. Start i den tynde ende. Hold kniven i en 45 graders vinkel på skærebrættet. Skær diagonalt. Drej guleroden en kvart omgang og skær igen. Det er det. Dekorativt, for eksempel i en wokret. Se, hvordan du holder dine knive skarpe. Eller se, hvordan du skærer løg uden tårer.